Hello og velkommen til. I kan nok godt se, hvad det her er, vi skal lave i dag, fordi jeg har modtaget Pusheen Box. Vinter Pusheen Box. Og jeg har glædet mig mega meget. Jeg har bestilt den her for noget tid siden. Jeg fik Robins modtaget til at bestille den til mig, og jeg har glædet mig til at se, hvad der er i den. Jeg ved allerede, hvad temaet er til den her, men jeg er overhovedet ikke skuffet, fordi jeg har kommet til at se en spoiler. Jeg har set figuren. Men den er mega fed, så det gør mig ingenting. Det var bare, Temaet i den her boks er mega, mega fedt. Og det har jeg bare glædet mig til. Og det er bare så oplagt, at der er noget Pusheen med det her. Så det har jeg bare været mega hype på. Og kassen er mega, mega sød. Og der står en størrelse på, faktisk. Så det viser faktisk også, at der er noget tøj ved. Så det er mega spændende. Udover det, så er det svært med de her amerikanske størrelser. Men i hvert fald, altså, det var meget stort. For eksempel den trøje fra sidste år gang, den var mega stor. Så jeg håber ikke, det var stort. Når man køber fra Kina, skal man købe større. Men når man køber fra USA, skal man købe meget mindre. Og det er forvirrende og sådan noget. Men det her det er fra USA, så må vi se. Men i hvert fald så er det sådan en lille sød vinterboks. Med sådan et lille juletræ og sådan noget. Mega, jeg synes, det er mega, mega sød. Men vi skal ikke trække den for langt, fordi jeg vil faktisk gerne bare se, hvad der er i den her. Jeg er mega, mega spændt. Okay, er I klar eller hvad? Okay, klar. Prøv at vi åbner. Jeg glæder mig. Please, kryds fingre, for der er noget pis godt i. Okay, jeg så lige figuren. Ej, det er ikke figuren. What? Okay, vi starter her. Okay, jeg kan se den her, det kortet. Jeg ser ikke tingene på, men kortet er mega sødt. Og der kan I så nok også se, hvad temaet er. Det er baking theme. Det er nu kommer jeg næsten til at kigge. Oh my god. Bagetema. Det er så fedt. Mega, mega fedt. Jeg glæder mig så meget til at se, hvad det er. Nu så jeg allerede noget af det første her, og det her bliver vi nødt til at starte med at se. No! Okay, det her, jeg havde faktisk fået spoilet, hvad det var. Fordi i mailen, der skriver de spoiler alert, og så skriver de sådan en lille ting, hvad der er bagved. Mega dumt, i stedet for at man først skal åbne den. Men det her, det er simpelthen measuring spoons. Det er simpelthen, hvad hedder sådan noget på dansk? Gamle? Ja. Hvad hedder measuring spoons på dansk? Ja, måleskeer. Måleskeer, det er rigtigt. Det her, det er simpelthen måleskeer med en kæmpe sød Pusheen på, som holder den som en nøglering. Mega, de er mega flotte, og de virker faktisk rigtig kvalitetagtigt. Det eneste lidt ulempe det her, det er, at det er... Nej, det er faktisk nu... Det er faktisk normale mål. Jeg troede, det ville være amerikanske mål. Jeg troede, det ville være sådan noget med one cup og sådan noget lignende. Okay, så er jeg mega, mega glad, fordi det her, det bruger jeg meget af, sådan noget, når jeg endelig laver mad og sådan noget lignende. Det er jeg mega hype på at få, og så er det faktisk de rigtige mål og det hele. Og farverne er bare så gode, de er. Det her, okay. Vi kører allerede rigtig godt. Det her er jeg bare mega tilfreds med. Okay, fedt. Vi tager næste. Der står mini-støvsuger. What? The mini-støvsuger? Okay. What? Okay, den er. What? Den har decideret faktisk børster under det hele. The fuck? Det er en mini-støvsuger. What? Hvordan får man batterier i? Okay, jeg tror lige, jeg knakte. Okay, så prøver vi to batterier i. Hvad? Hvad sker? Og den suger faktisk et par år. Okay, den kan faktisk støvsuge. Den suger faktisk ting op. Hvad fanden skal man nogensinde bruge det til? Sådan en lille bitte støvsuger. The fuck? Ja, for nu er jeg åbnet nu, så kan jeg se, at der ligger ting, jeg lægger hår i og sådan lignende. Okay, lidt mærkeligt. Mere fordi, jeg kan nok ikke bare ikke se effektiviteten i den, fordi... Altså, den er meget sød og sådan lignende, men hvad fanden skal jeg nogensinde bruge det? Altså, så skal jeg mere almindelig krummer og sådan lignende. Men lidt fedt, det er lidt andet. Der er noget, vi slet ikke har set i en Pusheen Box før nærmest. Okay, vi tager noget nyt. Ja, okay. Den skulle jo næsten være der. Det er Pusheen Cupcakes, holder. Det giver næsten sig selv, at der var dem med. De er lidt, jeg kan godt lide farven. Jeg synes, den her grønne, den er rigtig, rigtig fin. Det er så bare med Pusheen på og sådan lignende. Det
er okay. Jeg laver faktisk ikke så tit kager eller noget som helst, men man kan altid bruge dem. Men nu bliver man måske nære, når det er på Shein. I don't know. Vi gemmer det i hvert fald. Okay. Vi vil næsten nødt til at se den her, for jeg har set på den et par gange nu. Jeg ved, hvad det her er. Det er figuren. Jeg har set spoileren, og den er fantastisk. Det er en cupcake Pusheen. Cup fucking cake Pusheen. Jeg mener, så bliver det ikke meget bedre. En cupcake. Ja, tak. Kom ud til mamma. Jeg vil bare få knækket mine knorhår. Jeg har endnu ikke prøvet at knække knorrene, men jeg følger altid. Det er en cupcake Pusheen. Så bliver det bare ikke meget mere sødt, og den er en lyserød fucking cupcake ting. Og så er den sådan en lille creme på det hele. Den er mega, mega nuttet. Den er mega sød. Den havde jeg set en spoiler ved, og det var også bare, da jeg så den her, var jeg like, okay, jeg er nødt til at købe den her boks, fordi det må være noget cupcake eller kagebaseret. Og ja, fucking ja. Den er fantastisk. Den her, den er mega, mega sød. Også fordi jeg elsker, hvor meget der er liv i den, selvom den ikke laver noget, men der var så meget, der sker. Der er faktisk en trøje eller noget, tror jeg. Okay, vi tager det her. Det er sådan en, rydlap! I det her søde, lidt grønne farve her. Faktisk rigtig, rigtig sød. Men kun enkelt, så er det jo kun til én ting. Men man bliver nok sådan nære med den her, for jeg synes tit, at ens rydlapper bliver beskidte hurtigt. Så man bliver sikkert så nære med den her, man ikke tør at bruge den, men mega, mega sødt. Jeg gør lige, der er mange sådan lidt brugbare ting i den her, udover at jeg lægger den her støvs. Den er vel brugbar nok. Men jeg vil bare gerne se, hvad jeg skal bruge den til. Udover altså, så er det jo measuring spoons, ja tak, og cupcake holders, ja ja, fint nok, og Pusheen-figuren, og rydelap og alt muligt. Vi tager hånden ned i. Okay, det er opskriftekort, hvor man kan skrive, hvad man vil købe, altså hvad man, en opskrift, der er decideret, hvad det hedder, title, hvad for et køkken, noter til den, hvor meget tid tager det, hvor totaltiden, ingredienser, og så bagpå kan man skrive, hvordan man gør det og sådan lignende. Det er nok sådan en ting her, hvor jeg tænker, hvad skal jeg nogensinde bruge det her til? Jeg har alle mine opskrifter på OneDrive, eller OneNote, så jeg, sådan, jeg kommer aldrig til at bruge dem her nogensinde. Altså, det er en sød tanke, men jeg kommer ikke til at bruge dem. Der ville jeg hellere have haft noget andet måske, men meget sødt alligevel. Altså, sød tanke kommer bare ikke til at bruge den. Det er lidt over. Okay. Hvor er der for mange? Der er ikke så mange ting tilbage. Oh my god, er det... Det er en cooling rack! Oh my god, det er sådan en, hvor man kan vare... Altså, når man for eksempel har lavet kager og sådan en, hvis de skal stå og køle af, så kan de stå på den her. Oh my god, okay, det er jeg helt vild med. Det er mega fuck, det mangler jeg faktisk tit. Lige gang jeg har lavet boller og sådan, jeg har altid manglet et eller andet. Okay, den er monster med. Mega fucking cute. Okay, den her er jeg glad for. Den er fed. Og jeg elsker den der blå farve. En blå eller en grøn, jeg ved ikke, den er mega sød. Den er stor egentlig. Og nu er jeg næsten ved at kigge. Jeg skal kigge. Den her er mega fed, den er jeg glad for. Den kan jeg godt lide. Der var alligevel noget, der er mange brugbare ting i den her. Okay. Det er en Pusheen spartel. Ja, og den er i den ikoniske Pusheen farve og det hele. Okay, den kan vi lige godt bare åbne op. Den bliver vi nødt til at have. Den er så cute. I like. Okay, den her, den er for sød. Det er jeg mega glad for. Prøv at se, jeg elsker det, men der er også nogle like, brugbare ting i den her. Hvor er den fed? Den er mega, mega sød. Oh my god, den kan jeg mega godt lide. Sådan rigtig, og den er faktisk mega holdbar og sådan noget lignende. Okay, I like very much den her. Jeg er altså kun skuffet over, like, den her, den er jeg mest skuffet over. Det er sådan, det er okay. Jeg tror faktisk, er det sidste, det må være tøjet, altså. Okay, det er noget med en Pusheen nu på. Jeg tror, det er en trøje. Jeg tror, det er en Pusheen. Det ligner sådan en sweater. Okay, det er en anden farve. Det er normalt ikke en farve, jeg vil tage. Okay. Det er en gul Pusheen sweater. I ved ikke, om I kan se det, men der er baking Pusheen. Okay, der er baking Pusheen på det hele. Okay, den passer faktisk overraskende godt. Den er ikke så stor, når man først får den på, synes jeg. Den er faktisk... Det er ikke en farve, jeg normalt ville gå i, men jeg synes faktisk ikke, den er helt dårlig. Den er mega sød. Ja, det stikker mega meget ud, det der faktisk. Det der, jeg ved ikke, hvor meget I kan se det på kameraet. Men det er sindssygt tydeligt her, hvor meget det stikker ud.
Altså, jeg kan godt lide farven. Jeg synes faktisk, den er mega frisk. Det er ikke en, jeg normalt vil gå i, men det er nok bare, I don't know, men den er, jeg vil 100% gerne gå i den her. Den synes jeg er mega, mega sød. Den virker også mega kvalitet. Det var faktisk den sidste ting. What? Var der ikke mere? Det gik så hurtigt. Hvor mange ting fik vi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay, det var 9 ting. Det plejer faktisk at være normalt standarden, tror jeg. Overall vil jeg faktisk sige, at jeg er sådan ret tilfreds med den her boks. Der var nogle ting, jeg havde for eksempel ikke tænkt på sådan som det her. Det havde jeg overhovedet ikke tænkt på, at man kunne få et på Shein. Man tænker jo aldrig sådan en cooling rack. Altså sådan en afkølings... Hvad hedder en rack? I don't know. Sådan en, hvor man sætter den varme ting på. Jeg havde aldrig sådan tænkt på, at jeg skulle have i på Shein. Men nu hvor jeg har det... Ja tak! Så det mest... Jeg vil sige, den her recipe, men der plejer altid at være et eller andet, hvor man er sådan lidt øv over det, man får i pakkerne. Og det var nok den her, der var øvetingen. Den her støvsuger ved jeg heller ikke rigtigt, hvor meget jeg er hype på. Mere fordi jeg synes, den er fed. Men hvad fanden skal jeg nogensinde bruge den til? Altså, jeg er sådan en gris, der bare sådan, når jeg spiller på bordet, så er det bare like, bæh! Så er det på gulvets problem, og ikke mit problem længere. Men sød nok i det. Den puster godt og sådan lignende, så den er jo egentlig, altså den er cute. Men den er ikke, det var ikke helt, hvad jeg havde måske. Måske heller haft noget andet køkken, altså noget mere. Jeg kan forstå, at måske den er nok lavet til i køkkenet, hvis du smider en masse sprinkles eller noget. Måske, I don't know. Jeg synes bare, jeg ville måske hellere haft noget mere af det her cooking. Jeg ville måske hellere haft mere sådan en cooking-grej. Altså noget mere sådan noget madlavningsgrej. Som ligesom det andet, for det andet føler jeg mega fedt. Altså, cupcakes, det gav sig selv, det skulle man næsten have jo. Measuring spoons, grydelap, cooling rack, sparkle, kæmpe søde figurer, mega seje trøje. Og så er der sådan den her, hvor jeg tænker, yeah, I don't know. Og så den her. Det er faktisk de to gode ting, udover trøjen. Men jeg kan godt lide farvetemaet, det er mega fedt. Så udover den her, og den her, så er jeg sådan, der er jeg rigtig glad for tingene. Jeg er lidt ærgerlig, at man ikke fik to af dem her. Men det er okay. Jeg kan tage en snøjs. Det er helt fint. Men overall, så synes jeg faktisk, jeg er decent tilfreds. Hvad synes I? Hvad kunne I bedst lide i den her kasse? Jeg er heller stadig, altså den her, men jeg er faktisk helt vild med den her trøje. Nu vil jeg selv sidde og se mig selv med den på. Jeg synes faktisk, den er flot. Jeg kan, altså farven, og den er mega kval, og jeg hælder faktisk til trøjen og noget. Ej, den her, de er sgu fede. De er fede. Men trøjen er jeg faktisk mega stor fan af. Den er virkelig lækker. Men overall, meget tilfreds. Hvad synes I om den her boks? Var den bedre eller værre end nogle af de andre, vi har haft? Jeg vil rigtig gerne høre jeres mening. Og ellers må I have en fortsat god dag. Bye bye!